synes jo, det er ret vildt at se, at de der 3 bueskytter der, hvad man... Vi er kommet til Wall of Fame. Det er vi nemlig. Ved sidste års gala blev de første spædeskridt taget til Randers Wall of Fame, og siden er æresvæggen blevet en realitet, og for dem, der ikke ved det, så kan den ses oppe ved hal 3. Blandt medlemmerne er verdensmester Jørgen Schmidt, cykelrytteren, mesterbokserne Poul Knudsen og OL-guldvinderen fra 1948, Karen Hoff, og nu skal der optages 2 nye medlemmer. Og til det, og til at præsentere dem, vil jeg gerne byde velkommen til elitechef i Randers Kommune, Morten Arvidsson, og Randers Talenter Elites formand, Jan Dik Mortensen. Ja, tak for det. Det var sådan, at man jo startede med at finde mange rigtig dygtige idrætsudøvere sidste år. Vi har søgt igen at udvide feltet endnu mere. En af de, som vi glemte lidt sidste år, det var den udøver, der faktisk har vundet flest olympiske medaljer i Danmark. Han hed Lars Jørgen Madsen, og en af de få idrætsudøvere, der har fået opkaldt en vej efter sig oven i købet her i kommunen, Dr. Madsens Vej. Og han har en mindesten, der står ude foran kirken, hvor han er begravet. Og den er altså blevet rejst efter en landsindsamling for at minde sig. Her i aften, så vil jeg selvfølgelig meget gerne hylde ham. Og til at gøre det, så har vi fået Jens Peter Jensen fra Randers Skyttekreds til at komme op og modtage den her hædersbevisning, fordi at Lars Jørgen Madsen, han var skytte. Han var altså verdensmester mange gange. Vandt i 1900 og deltog i 5 olympiske lege i 1900, 1908, 1912, 1920 og 1924. Han døde så i 1925 af et hjerteanfald, og var altså på skydebanen den sidste dag. Og her har vi faktisk et billede af hans skydeskive fra den aller sidste dag, han levede. Den hænger på den her plakat, som kommer til at hænge ind. Så, Jens Peter Jensen, hvis du vil komme op og tage imod den her pris. Hvis jeg må låne dig et øjeblik, hvad er det sådan en umiddelbar reaktion på den måde at få hæder ind fra din sportsgren på den måde? Det er selvfølgelig en stor overraskelse, da det kom frem, og jeg vil gerne på min forenings vegne takke komiteen for Wall of Fame, at de har påtænkt, at Dr. Madsen er værdig til at komme der, når det ligger så mange år tilbage, fordi det var slet ikke noget, der havde regnet med. Og det er vi selvfølgelig meget glade for i vores forening. Men jeg synes også, at det er værdigt for hans efterfølgere, at han optages i Wall of Fame, således at han på den måde kan mindes, fordi når det er så mange år siden, så synes jeg, det er fantastisk, det kommer frem nu. Så det vil jeg gerne også sige rigtig mange tak for. Det er jo altid svært det her. Erik Hjemsgaard. Det er godt være svært det her med at vurdere forskellige idrætsfolk i forskellige tider. Her taler vi om forskellige århundreder. Ofte er det også svært i forskellige årtier. Den Randers sportsmand, som har deltaget i flest olympiske lege, hvor stor var han i sin sport? Hvor stor en idrætsmand taler vi om her? Vi taler jo om en idrætsmand, som på daværende tidspunkt har været på fuld på højde med dem, som vi kender i dag, der deltager i både deres første, anden og tredje OL, og også i verdensmesterskaber. Det var selvfølgelig en anden tid dengang, at mulighederne var ikke så store, potentialet var ikke så stort, men hvad skal man sige, æren og værdigheden at vinde for eksempel et verdensmesterskab og deltage i et OL var jo akkurat så stort dengang. Efter min vurdering. Så det har været rigtig stort, og det har det også været, når vi
vi ser i lokalsamfundet, fordi han gik under navnet Dr. Madsen, fordi han var læge i Harreslev. Og i vores forening har vi adskillige mindeplader, der er sat op derude og forskellige ting. Og det er Dr. Madsen, som vi kender ham, vores tidligere verdensmester og OL-deltager, og det er vi selvfølgelig meget stolte af. Vi kan se her, at han var præcis til det sidste, så skal vi ikke give en stor hånd og mindes en, som forlod os i 1925, men som nu er medlem af Wall of Fame. Helt fortjent, mine damer og herrer. En stor hånd. Og så ordet dit, Nadik Mortensen. Værsgo. Tak skal du have. Vedkommende, som jeg skal præsentere her, har været med til 3 olympiske lege. Og 2 af dem kan vi i hvert fald huske. Toronto kan vi ikke huske så godt, men måske Mexico. Og så de olympiske lege 1972 i München. Når man skal fremhæve vedkommende, så har jeg researchet en lille smule om vedkommende, og hun har svømmet i 20 år. Og i de 13 af dem har det været på eliteplan, internationalt niveau. Hun hjemtog sit første danske mesterskab som 12-årig. Og så blev hun ellers vel i de næste 15 år. Der er nok ikke ret meget tvivl om, at det er Kirsten Stange Campbell, jeg taler om. Kirsten Stange Campbell satte sig nogle mål og søgte dem. Og var aldrig i tvivl om, hvad der skulle til. Men det var altid med et smil og nede på jorden, så der var plads til andre. Det betød meget for de svømmere, som også var der. Og det er faktisk det, som vi gør noget ved i forbindelse med eliterådet. Det er, at vi vil gerne gøre bredden bredere, vi vil gerne gøre eliten større. Fordi så bliver der plads til andre. Når Kirsten havde sat sine mål, så gik hun altid i bassinet om morgenen kl. 5:30 og svømmede sin distance, som normalt var mellem 5 og 6 km, og igen om aftenen 9 km. Og jeg kan love med, at de 10 sekunders pause, der var, når man svømmede 10 gange 100, eller de 20 sekunder, der var, når man svømmede 20 gange 200 meter, de blev brugt på at tale. Den eneste, der kunne tale, var faktisk Kirsten. Fordi alle de andre, der lå i bassinet, de lignede Kim Larsen for at få ilt ind. Men der var altid plads. Og det bevirkede, det var, at Neptun, som Kirsten var en del af, blev meget større og meget bredere, fordi der var plads. Og Kirsten gik altid forrest. Det var altid et privilegium at ligge i kølvandet af Kirsten, fordi jeg kan love jer med, at det gik stærkt. Jeg har fået beretninger om, at hvis man lå i kølvandet af Kirsten, så havde man ikke ret mange, så var man ikke mange sure sild bagefter. Man ville blive bedre, og alle blev bedre, fordi alle så op til Kirsten og forsøgte at gøre det samme som Kirsten. Og det betød rent faktisk, at vi på et tidspunkt i Neptun, i Randers, havde 12, ikke mindre end 12 svømmere på landsholdet. Og det er altså seniorlandsholdet. Det er så mange, at Profa, som også var skribent dengang, ikke engang ville skrive om det, fordi det var helt naturligt, hvis man var svømmer. Tænk sig, hvis vi kan få den situation igen, at der er så dygtige, og jeg kan se, at der er sådan en aften som i dag, men man tænker, at det er jo fantastisk. Sikkert mange, der går foran, så vi kan blive inspireret af. Tak skal I have for det alle sammen. Og nu vil jeg gerne se Kirsten heroppe, og jeg vil sige dig mange tak. Kirsten for alle de svømmer, som blev inspireret. Kirsten Campbell, giv en kæmpe hånd. Scenen her til en meget fortjent hyldest. Hvordan er det at stå her så mange år efter og blive udstyret med den her hedder som en optagelse til Wall of Fame? Det er fantastisk. Der var lidt amerikansk accent i det der fantastisk, og det er der en ganske bestemt årsag til. Hvor bor du i dag? Jeg bor i Kalifornien. Hvornår er du kommet her til Danmark?
Det gjorde jeg i onsdags. Så du kommer hjem alene for det her? Velkommen tilbage til Danmark. Tusind tak. Danmark har jo mange gode svømmere i øjeblikket. Vi har en masse medaljekandidater. Lotte Friis, Jeanette Ottesen, Rikke Møller Petersen eksempelvis. Hvor meget følger du med i den svømning i dag? Det er ikke alt for meget, desværre, fordi det behøver ikke så meget. Så hold øje med dem til London. Og du har inspireret nogen, hører vi. Hvordan var det at være atlet på den tid og være med til olympiske lege på den tid? Fantastisk dejligt. Hvorfor? Jamen altså, man lærer en masse mennesker at kende. Alle taler om det her, så OL er specielt, fordi man møder folk fra andre sportsgrene. Var det det, der var specielt? Ja. Hvor meget betyder det for dig at være optaget i Wall of Fame og dermed blive mindet om, at du har gjort store ting for den her by? Rigtig dejligt. Så får du en Sætter pris på det. stor tillykke med det.